Tja, det er jo ikke sådan, når man ikke kan bestemme sig. Så den lille tyske der, den bliver lige skiftet ud med den svenske. Fordi selvom det er mig, der går og hjælper andre med deres dybe vibrationer og skidt, så har jeg også brug for fred. Så det bliver Sverige i stedet for Frankrig. Eller hvor det bliver. Ja, så er der jo en bro forude. Hen over et lille bælt. Fortsætter det ud, ja. Så kommer der sgu nok en bro til. Ja, det er jo nu ikke noget som at bare køre ud af vejen. Helt uden plan og mål. Det kan jeg bare godt lide. Så vi får se, hvor vi ender i aften. Så bliver der jo en bro mere. Ingen plan har jeg der endnu. Udover at jeg tænker på, at det skal ind i Sverige i dag. For det vil være skørt og skal videre igennem København og over broen morgen, hvis det er, jeg skal derover. Men no plan indtil videre. Og ja, nu tænker jeg på Skanør, der er dejligt på Falsterbog. Og jeg tjekker lige på navigationen. Der er 173. Og jeg har kørt 230. Og min Erdinger her, den er halvtom. Så det kan da godt være, at det kommer til at passe. Den går direkte. Så endelig var det, der kom skilte op, der blinkede og gjorde ved sidste afkørsel. Ja, det kunne jeg godt have brugt den gang. Ja. Nu må vi under jorden. Under vandet. Ja. Det er jo sådan en tredje bro. Det går bare nu med zoomen lige i ryggen. Det går fandme 12 km literen mindst. Kan man selvfølgelig ikke se. Skanør Falsterbo, det er jo derude i højsånden. Op, længe blev vi 300 kroner færdige af. Her har vi jo så Skanør. 387 km, 4 timer og 17 minutter. Tja, så bliver det jo så lige et gammelt kendt sted her ved Falsterbo kanal. Klokken den nu lige er blevet en kvarter i 8. Hold en franskmand. Så kan jeg jo lige snakke lidt med ham i aften. Det er i hvert fald som sædvanligt. Fantastisk fredelig. Det er da hyggeligt, ikke? Ja. Og de har en lille skibshund med. Det går ikke uden hund. Jeg ved heller ikke lige, hvordan jeg klarer den uden hund. Men jeg må jo prøve. Min lille ven, hun er derhjemme og passer på moren. Og der er jo en udmærket badestrand derhen, hvis det er. Og man har lyst til at blive våd. Det er jo godt nok underligt sådan at gå tur uden min lille hund. Det er ikke godt. Tja, jeg havde jo lige bagt brød i formiddags derhjemme.
Og så lige en skiversild og det lille bitte slat, der er tilbage af mine ærtinger. Og et bitte glas spanske dråber og lidt løg. Skulle det så ikke være godt nok? Tja, så går solen ned der af træerne her på Skanør. Men den er også nede om, der står der der, knap 10 minutter alligevel. Så det er vist god aften herfra. Så må vi se i morgen. Og jamen, en dejlig morgen her ved Skanør, Falsterbo-kanalen. Og jeg har da også fået en morgenmad og alting. Men jeg havde lige lidt problem med min vand. Det blev ved med at, pumpen blev ved med at køre. Og efter en dag noget i søen, fandt jeg derinde ud af, at det var den kontakt der. Den var blevet skør og var tændt hele tiden. Jeg måtte have den ud med lidt motion. Og så er den lidt kørt den igen. Eller gav sig til at slukke igen. Så må jeg jo lige se, hvad jeg nu finder på. Der er sådan set udmærket hold her. Udover. Måske jeg vil tage og gå ud i Skanør og kigge. Eller slapper lige af lidt. Der ligger lige en og venter på, at de lukker slusen op igen. Så han kan komme om i havnen. Ja, det er jo Øresund. Og det derom, det er jo Østersøen. Det er jo naturreservat herude. Og alle de fugle, der er her jo. Jeg er på vej ude på havnen. Og alle. Man kan nok ikke se helt ud til badehusene derude. Det er ligesom på Lykken Strand, de står i rækkevis. Hundredvis nærmest, synes jeg. Og der går der vist godt. Er det en pionærhund? Den er i hvert fald stor. Ja. Der kan man jo godt se, at der holder jo der en del autokamper herude. Det er ikke fyldt helt op, men Skanør ham. Der må ikke holde biler. Jeg ved ikke, hvad det koster at holde herude. Men jeg vil nok også sige, at der er mange her. Det er presset. Og derinde må kun holde klasse 1. I Sverige er det, man definerer som en lille personbil. Og det er lidt diffust, hvornår det er en 2. Tja. Fiskehuset. Det er blevet sådan herude, så du må ikke holde stille i 10 minutter uden at skal ind og betale og reagere. Det er da lidt meget at gå ud og gå en tur på 10 minutter. Men, og der er lige at kigge her ved bådhavnen ved Slusen her på Falsterbo. Lungsellen, hvad det her. Ja. Man kan vel egentlig ikke klage over vejret eller udsigten her oppe ad kysten. Det ser da ganske udmærket ud. Der er jo også samtidig en og prøver på at fange noget derude. Ja, man skulle jo tro, at jeg var kommet til Middelhavet. Nice eller noget i den stil. Med alle de palmer, der står her.
Og nogle halvstore nogen at tage ind til vinteren. Svenskerne har i udstyr til den slags sikkert. Ja, så bliver det jo smykkehug igen. Dejligt sted. Og et par franskmænd igen, man lige kunne få en lille snak med. Og her er jo simpelthen så mange affaldsspande, så man aner ikke, hvor man skal smide sine ting i. Og der er de jo lige ved at tage en båd op eller sætte den i. Men jeg har nu filmet her så mange gange, så... Men hyggeligt er det. Og i dag har fiskerøderiet åbent for en gang skyld. Sveriges sydligste räkmacka. Smygehug. Og så må vi jo hellere gå ned til det officielle, absolut sydligste sted. London 991. Paris 1041. Det er da overskueligt. Så kan man jo gå herned og stå på det absolut sydligste sted. Så kan man ikke komme mere sydpå i Sverige. Savner jeg min lille hund. Man ser den der lille frækkert der. Sket mange ting lige her. Nu kommer der lige en eller anden færge. Til Svinhus måske. Nå, men her på Bålholm, der er man faktisk holdt ild i gamle dage, før fyrtårnet kom. Og det er en gammel gravhøj. Der er jo sågar en kalkovn. Der er godt nok foregået mange ting der. Sørgeligt hen i nogle år. Nu kan jeg jo se, de restaurerer på det, så jeg må hellere overse, hvad der foregår nu. Ja, sådan. Husk det kaffetid. Så vil jeg få noget. Det er fint nok. Sådan en elgrill. Det går ikke bare stærkt og er nemt at gøre ren. Men der er jo også det ved det. Her på sådan nogle pladser som den her. Man må jo egentlig ikke sådan rigtig holde her, vel. Så det der med at begynde at lege camping med grill udenfor på bord, det lader jeg lige være med. Lige være vel egentlig ikke så skørt. Der er stadigvæk lidt corona.
Og så har jeg jo snakket med flere franskmænd her på pladsen. Og de synes, at det er dejligt her. Men det var da godt, jeg ikke kørte til Frankrig, kan man måske sige. Ja. Det er jo hårdt arbejde. Sidde her og holde øje med det hele, ikke? Nogen skal jo gøre det simpelthen. Svanerne, de små bølger, de gør som de skal. Solens gang over himlen. Nogen skal holde øje med det hele. Udstilling, købmandsmagasin, turistbesøg, toilet og kalkovn. Ja, der er mange ting at se på her. Blomster og sten og sager. Ak. Måske man skulle gå over og spise en anden lille stykke fisk. Ja, der er jo is og sager derovre, men jeg er ikke god til is. Men der er jo en anden helt ny bænk der. Kunne man jo også lige afprøve. Ak. Ja, det er jo tvivlsomt, om jeg kommer længere i dag. Klokken er jo snart 20 minutter over 4. Ja. Jeg skal jo heller ikke nå noget. Ak. Hvad det så ikke betyder. Så er der jo helt stille ud over en lille smule bølgeskuld. Nu jeg vil gå om på havnen og se, hvordan de lige er derom. Der er jo helt klart mere gang i det hele, når man har en lille hund med, som ligesom skal snakke med alle de andre hunde. Og den har altså også mange skøre påfund. Walk. Ja. Der står nogen hen på det udvidede sydligste punkt. Så det er det absolut yderligste af det yderligste sydlige Sverige. Må man sige. Ja. Harry Moberg, tror jeg, der står i 15. Ja, så kan man jo sidde her. Og så er der den her trakt her. Kan man nu bare se. Ja. Det giver jo et helt anderledes kig på det hele. Kommer en lille hund gående op der. Og det er hårdt ved tæren på de der overgrus. Hundetæren. Måske lapper. Det er 2 generationers kunstnere. Monika Tormell og Harry Moberg. I forening med Grænsnitsmyger og ting. Opført 2 skulpturer and Back Again the Sea og
betragteren. Så synes jeg jo godt, at de kunne have lavet det, så man umiddelbart kunne se betragteren herinde igennem. Hvad hedder så nogen? I stedet for modøjler. Og det var vel en fin grillplads. Og den bliver brugt. Og i mellemtiden har de fået den der lidt ældre motorsejler på land. Nej, kan vi lige se fyre den over motorsejleren. Det kunne jo blive et helt fotografi. Og så hen over stenene her også. Det kunne da godt være, at jeg skulle have haft mit fotoapparat med mig. Hvordan ser det ud? Man skulle være gået tør for luft. Så er der jo en cykelpumpe her. Det er jo ret fint. Det må man sige. Ja, nu filmede jeg jo godt nok her sidste år på et tidspunkt, men der var ikke helt så godt vejr, tror jeg ikke. Og en god ting, det kan jo ikke gøres for tit. Den kunne angiveligt godt ligne sådan nogle. Ja, det er ligesom var med til at bygge en gang, den der. Men det er det nu nok alligevel ikke. Nej. Det er også over 50 år siden, så det kan jeg nok ikke huske alligevel. Om min film den nu bliver censureret på YouTube, når jeg filmer hende der. Men vi tager chancen. Smygehutter. Maria. Ja. Det er simpelthen bare hyggeligt sådan noget her. Det ville være ganske forfærdeligt, hvis sådan noget ikke fik lov at være. Smygefiskerne. Fisker en. Han er ved at lave hus i stand. Ja, der er jo intet, der holder evigt. Heller ikke vi andre. Husk det. Lev, mens du er levende. Jeg skal heller lige lov for. Der er Gitte fra vinduet. Og lige en lille fiskerbåd ind der. Det var en meget, meget fin båd engang. Det er det jo sådan set stadig. Og et fint billede her. Ja, det holder ikke evigt, det der blidt med plastik på. Plastik er sgu plastik. Lensbo byggeri. Ja. For 100 år siden lavede vi også sådan ved Vester i Grenaa. Hvad står der nu på det? Skyltarna är Roma. Här borta. Omspændt, myte omspundet og spændende dyr. Der er åbenbart mange hugorme her. Ja. Hugormestokket. Det er åbenbart specielt lavet til hugormene.
Jeg kan jo ikke se nogen derude nyde solen lige i øjeblikket. Det er nok også mest om morgenen, når de har frosset om natten, de lige skal varmes op, så de kan køre igen. Eller sno sig. Ja, sno sig. Selv en hugorm, den snor sig. Det er jo ikke kun sno, der snor sig. Kunne jeg jo ligesom gå derud og fiske. Men det var der selvfølgelig ingen held i her på stedet, men nu er det åbenbart farligt for at rase sammen. Så skal de vel have det lavet i stand en dag. For hugormene, de skal blive derinde i deres hugormestak. Så burde der være et skilt der, at de ikke måtte gå herom. Men de gør så. Jeg filmer lige hernede i hugormehøjde. Et minde for 40'erne. Ingen regler står der. Vinternes ekko. Nå. Jeg ved ikke helt. Man kan gå op derinde og... Ja. Der er både skorsten på og alting der. Og det er inde mellem træerne. Det er også et specielt byggeri, hvis man kan se. Der er et eller andet over træer, der er gået ud. Nå, vi må videre hen til fyret. Jeg vil sige, det lugter lige lidt af rød en tang her. Måske meget godt, man ikke kan lugte det på filmen. Jeg snakker så lige med nogle tyskere herinde. De bor her, det er åbenbart et vandrehjem, man kan bo på. Ja. Og sikkert det gamle fyrtårn. Med noget udstilling fra dengang det var endnu ældre. Ja. Man kan da gå op i fyret. Der er i hvert fald helt klart mange trapper, der går rundt omkring derinde. Så ja, fred være med dem. Jeg minder mig om, at jeg ødelagde min drone i går. Foregårs var det vel. Ja. Smulke og vandre hjem og fyre, ja. Og hele Sveriges vej. Jeg regner med, at man godt må gå her, selvom man ikke har nogen at holde i hånden. Jeg tror jeg lige, jeg tager den her udmærkede sti på her. Ja, ser lige her. Over med gården også er her. Jeg har ikke kan lide is, kan man sige. Og så skulle jeg da stå i kø der for at få det.
tilbage i skyggen der efter sådan en god tur i solen. Selvom jeg absolut ikke har noget imod hverken sol eller varme. Ja. Ja, jeg pelser lige et par kartofler. Putter dem der i 25 minutter bliver det til, så er det i orden. Og så fik jeg da lige købt en makrel. Det er smygefisk. En lille makrel. Så skal det nok blive til aftensmad. Okay, sådan. What? Det er i orden. Makrellen. Det kan da kun gå i hjælp. Og ja, så er det vel egentlig kun at sidde her med sin kaffe. Og en lille glas rom. I hvert fald lille. Det er kun en 2-fingers. Det. Men jeg prøver at holde øje med det. Og det kan man jo så ikke se her, vel. Men der står en fisker derude i vand til maven. Og lurer på at fange en øre, garanteret. Så det kan jeg jo lige holde øje med. Nogen skal jo holde øje med det. Så det påtager jeg mig lige. Godmorgen derude. Solskin over Østersøen. Kaffen er klar. Og så lige nogle æg i airfryeren. 160 grader i 10 minutter har jeg fundet ud af. Det er det, der duer. Sådan kan man også på. Ystad i havnen. Og det er jo autokamperpladsen, hvis man har lyst til det. Og en lille bitte hund. Den er fin. Jeg er enig. Ved at man kan få en kurv med potatismos og ræksalat. Det er svensk. Ja, så landede jeg jo lige her i Skillinge. Det er også et rigtig dejligt sted. Med en gammel købmandsgård næsten. Og en lille bitte by med små gader. Og det er blevet forbudt at parkere, kan jeg se. Men de har jo åbenbart også lavet en autocamperplads derovre. Ja. Og man kan lige skimte Bornholm derude i disen. Kan man nok ikke have på kameraet, men den er der. Og en eller anden derude og larme lidt. Og nogen med en lille hund. Stilplads 100 meter. Jeg ved, hvor det så er henne. Det må være derovre på den anden side. Der er også en stilplads der. Man kan godt være, at vi lige skal komme og se. Den har jeg ikke luret før. Det er måske lidt mere hyggeligt ud end det andet der på det skov asfalt. Ja. Her kan man svisja.
150 spand. Den dansker kan ikke svisje. Det er noget rigtig dumt noget, de har opfundet med det. MobilePay. Hvorfor fanden har de ikke PayPal eller Klarna eller et eller andet, der kan bruges? Sådan er det jo. Skal man så bare se sådan på det, det er gratis, eller? Det er jo vældig fint der. Og de små fiskerhuse deroppe. Det er ikke så dumt. Der står en trane derude og lurer på at hugge ned ved din fisk. Så. Her kunne man jo godt bo et stykke tid. Kunne man jo. Brantevik. Det er også et nydeligt lille sted. Men det er jo ikke et sted, man skal tro, man kan sådan parkere med sådan lidt skrummel her. En fin er her. Det er der. Ja. Og et par små unier. Det er blevet så meget sommer, så. Ja. Og nu er der også kommet skilt op. Det ikke holder med en autokamp. Ja, det strømmer mere og mere til. Det kan da godt være, at jeg skal gå tilbage til motorcyklen. I have 5 things to say, 5 fingers on my hand. Lord knows I can't do much, but baby, I do what I can. Before the day I met you, this world did not exist, nor any other like it, baby, I am sure of this. And whatever I was searching for, it was always you. Now that I Man kan jo godt sige, at det ligner Danmark meget. Men der er meget mere plads her. I have 5 things to say, 5 coins to give away. You know my money's counterfeit, but accept it anyway. When everything I own gets burned away, goes up in smoke, I can walk away and laugh about it, treat it like a joke. 'Cause if it's only just the 2 of us, that's really all I need. Sometimes I can't remember why I learned to count to 3. Oh, you are the sky that my spirit circles in, the love inside of love. Oh, you are the soil where my life begins again, the love inside of love. Oh, I have 5 things to say, 5 songs that I can sing. I'm gonna sing them with my whole heart, really give it everything. I'm gonna open up this heart and put my soul out on display. All the anger and frustration, all the sadness and the pain. But there is joy and there is happiness tucked up in there.
tilbage i Skillinge, hvor de har fået en sillemad og en bitte pause, men det var efterhånden begyndt at blæse sådan op, så det stormede faktisk helt vildt i mikrofonen. Jeg bestemte mig da også til, at det var nok lige blæse nok at blive der, så vi kører videre. Og tja, så endte jeg jo lige hernede ved Smygehug igen. For arbejde kalder det hjemme på torsdag. Og jeg kunne jo ikke bestemme mig til at køre på Nordland alligevel, så det er nok godt nok. Så jeg er jo lige her bag ved Kalgården og ser på skibstrafikken. Der er godt nok mange fragter, der går op igennem hjørnet deroppe i Østersøen. Og der er ufattelig mange mennesker i dag, der er på Smygehug. Det kan jeg jo egentlig ikke forstå en tirsdag. Men det er måske ferietid. Hvad ved jeg om det? Og nogen derude i deres sejlbåd. Den kan jeg blive her i nat. Så må jeg se i morgen tidlig, hvordan det skal gå hjem af. Det er der jo ingen grund til at spekulere på lige nu. Så ja, jeg klarede så ikke lige larmen på Smygehug og Arleklubben og den andre. Så det bliver lige her igen. Ja, i hvert fald fred. Der kommer de kun et par stykker, man snart kender, fordi de skal lige ud og bade inden for byen. Det ved jeg selvfølgelig ikke, om jeg kan tåle det. Men jeg er en ordentlig pose af forskellige skalddyr. Og sådan en masse grønt, som jeg må prøve, om jeg kan klare. Ja, så sidder jeg jo her. Godt forspist. Og venter på, at solen går ned. Ja, der er der 1,5 time endnu. Så der er god tid at slappe af. Jeg ved kanalmundingen. Quack. Jeg synes altså bare, det er et fint lille hus, de har derovre på floden, eller hvad der. Og nogen, der prøver fiskelykken. Der er jo ikke nogen af dem, der har haft held, mens jeg har siddet her. Gå tilbage og lave sådan en kop kaffe. Og slappe lidt af, inden jeg skal hjem og arbejde. Ja, jeg er selvfølgelig lige en lille køretur nu. Så går det løs igen. Så der kan blive hjulpet nogle mennesker. Og jeg kan tjene til en døgn tur. Sådan er livet. Oven her fra Falsterbro kanal, Skanør. Det er jo sådan set en dejlig nok morgen. Udenfor, i hvert fald. Ja. Klokken er så 6. Og jeg har jo da været vågen en del af natten, fordi i aftes, da jeg gik ind ad døren, og jeg forvred mit knæ, eller hvad der skete. Og musklerne er i krampe. Så jeg kan dårligt ret benet ud. Og dreje på det her lidt godt. Ja. Det er jo da måske godt nok, at det er mig, der er den kloge mand på Djursland. Men jeg må se, om jeg får det lavet i stand, for jeg skal jo egentlig gerne hjem og passe mit arbejde på torsdag, der kommer en del kunder. Så jeg må se, hvad der går ved, hvordan det går.